called Men Black, Medium Heavy, Loki. Spændende at se den der BB også. Ja. Finalen. Hvor det hele på video. Mm. Hej. Henning, få det greb i den anden side. Yes. Det er det, du skal arbejde ind imod, Henning. Ja, Henning. Og så tager du den, så tager du den. Fint på Morte. Træk ham tilbage, Henning. Træk ham tilbage. Få ham ind på Morten. Få ham ind på Morten. Ja. Han må ikke stikke af. Henning, næste gang du får de greb der, så tager du den bare. Det med greb, få ham ned. Få din greb, ja, ja. Op, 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 op. Op, Henning. Du skal hurtigere op. Få det igen, og lige så snart du får ham, så kører du igen. Og du stepper frem med dit venstre ben først, når du kører det. Kom så ind og få de greb der. Igen. Ind og få de greb. Du skal arbejde, Henning. Brug det der til at få... Ja, lige præcis. Brug det til at få dine greb. Få ham ned. Du har en advantage nu. Det samme igen, Henning. Ind og få din greb. Ind og få din greb. Yeah. Og du kører det med det samme. Kør ham ind på Morty, Henning. Han må ikke stikke af ud til siderne. Bare bliv ved med at trække ham ind på Morty. Når du får din greb, så tager du den med det samme. Ja, hold, ind og få det greb, Henning, ind og få det. Så, og så tager du om. Tag den. Kom så, Henning. Det er nu, Henning. Nu! Ikke vent. Du skal ikke vente, Henning. Til syd. Step frem med dit venstre ben, og så tager du den. Frem med dit venstre ben. Ind på måde, Henning. Rej ind. Et minut tilbage, Henning. Yeah, top, up. Kan I se, hvad der sker nu? Hold hans ryg og sweep ham. Nej, det kan han ikke. Kan han ikke? Nej. Okay. Bliv der. Han skal bare blive der. Han må bare ikke komme forbi din guard, Henning. Du holder den guard der. Få din venstre hånd i gang med nogle greb. Den venstre hånd. Ja, få et collar. Han må ikke komme forbi. Nej. Op. Rigtig godt. 20 sekunder. Du kører bare det samme igen. Ind og få de greb der. Kom nu, Henning.
Et minut mere. Undskyld, 30 sekunder mere. Greb, Henning. Samme plan. Du skal bare ind og have de greb der. Det er der, du kontrollerer ham. Ja, rigtig godt spørgsmål. Yes. Lige præcis. Og få ham ned nu. Drej til side. Ja, følg med rundt, følg med rundt. Rigtig godt, Henning. Kom så. Yes. Stabiliser. Ja, kom så. Træk. Træk, Henning. Træk den arm der. Få fat i håndledet. Sving rundt med dit venstre ben op mod hans hoved, Henning. Dit venstre ben skal jeg... Få hendes arm. Få hendes arm. Skal ikke noget mere. Bare tage hendes arm. Yeah.